Vi fortsætter vandringen sammen med disciplene i følgeskab med Jesus. Den åndelige vej begynder med at bryde op. Og bryde op fra det sædvanlige liv, den sædvanlige måde at tænke på, og få ny indsigt. Jesus kommer nu til Kapernaum og går straks ind i synagogen for at undervise. Folk bliver slået af forundring over hans lære, for som der står, han underviste med myndighed og ikke som deres skriftkloge. Og det er jo interessant, fordi de skriftkloge skulle jo netop undervise, hvad der står i skriften. Men religiøsiteten var blevet til ydre fromhed, hvor de lagde vægt på at give gaver, så andre kunne se dem og stå på gadehjørnerne og vise, hvor gode de var til at bede. Og så forsømte de at tage sig af de udsatte mennesker, faderløse og enkerne. Så det var blevet til menneskebud og om at gøre sig god i andres øjne. Så Jesus gjorde op med den her fromhed, og han fortalte, at man skulle huske også, at alt i skriften egentlig handlede om næstekærlighed. Så det var sådan set ikke noget nyt, han kom med. Men det viser mere, hvor langt væk de religiøse var kommet, religiøsiteten var kommet dengang på den tid. Det næste, der sker, er så, at Jesus møder en mand med en uren ånd. Og han kommer hen til den urene ånd. Og ånden skreg, hvad har vi med dig at gøre, Jesus fra Nazaret? Er du kommet for at ødelægge os? Jeg ved, hvem du er, Guds hellige. Jesus truede af ånden og sagde, ti stille og far ud af ham. Ånden rev og sled i manden og gav et højt skrig og forlod ham. Eller for ud af ham. Så måske er det symptomatisk, at der var onde ånder eller urene ånder på spil, når lærerne ikke har myndighed, ikke taler sandt, så kan der komme meget forførelse ind i livet og ind i mennesker, i menneskers liv. Så der skulle også ske en indre renselse i forhold til at gå den her nye vej. Det slog dem også, hvordan den urene ånd kendte Jesus og adlød Jesus. Og det var jo specielt, at de skriftlærte ikke genkendte Jesus og sandheden, han kom med, men ånderne kendte ham. Det her, det handler om at blive renset i ånd og sjæl. Renset fra det falske selv må blive renset. Renset helt ind i det underbevidste. Jeg tror, at der er dæmoner på spil. Ikke noget, jeg tror på, men noget, som jeg har en erfaring af. Da jeg var yngre, i 20'erne, der var jeg meget sådan selvundertrykkende. Havde i virkeligheden en dyb, neurotisk livsangst, som jeg ikke var bevidst om, men som styrede mit liv ret ekstremt. Jeg levede meget tilpasset og turde ikke give mig selv et udtryk. Så det var ikke en fysisk angst. Først i det øjeblik, da jeg var ved at blive helbredt. I begyndelsen af 30'erne var jeg, så fik jeg et regulært angstanfald, hvor ånden rent fysisk rev og sled i mig og forlod mig. Ikke sådan, i hvert fald den der lammende frygt og lammende angst gav slip. Så var der jo en lang, lang genoprettelsesproces. Det er en helt historie for sig. Det er en lang helingsproces. Men den grundlæggende angst gav slip. Det med dæmoner, tror jeg, er på spil, når en psykisk smerte, eller et mindre værd, eller en angst bliver cementeret, eller bliver så fastlåst, så man synes lige meget, hvad man gør, kan man ikke komme ud af det. Så var det i hvert fald for mig en hjælp at se, at der var også noget dæmonisk på spil, og kunne bruge Jesu navn, Jesu myndighed til at sige, vi er bort i Jesu Kristi navn. Så det var en del af min øvelse, en del af min helbredelse. Og byde over ånderne og dæmonerne. Der er meget på spil her i forhold til at blive sat fri, i forhold til at blive hel og blive renset. Så nu vil jeg bede en bøn, hvor du kan sidde og komme i tanker om, hvad det er, der måske kan begrænse dig,
hvad det er, der kan være af formørkethed i dit liv, som du er klar over eller måske ikke er klar over. Så inviter dig til at sidde en stund i Jesu lys og leve med i bønnen. Jesus Kristus, du som kender alt, hvad vi bærer på nu, du som kender alt, hvad vi bærer på helt ind i det underbevidste, jeg beder dig om, at du vil udfri os fra mørkets magt, sætte os fri af al frygt og alt det, der kan binde os i Jesu Kristi navn. Led os ud i lyset og i livet, så vi må leve et lys, et liv i frihed, frihed fra det, der binder os. Tak, at du sætter os fri i dit eget navn. Amen.